Pia Callesen står bag bestselleren Lev mere, tænk mindre, som er solgt i 26.000 eksemplarer i Danmark. Og så har hun netop offentliggjort ny forskning, der viser, at metakognitiv gruppeterapi altså helbreder flere psykiske lidelser, sådan som stress, angst, depression og PTSD, samtidig og har en ret høj behandlingseffekt. Godmorgen til dig, psykolog Pia Callesen. Godmorgen. De her lidelser, som jeg lige nævnte, altså stress, angst, depression og PTSD, måske ikke lige det sidste, men i hvert fald de første tre ting, det er jo ret sådan normale lidelser, kan man sige, eller normale ting, som voksne mennesker på et eller andet tidspunkt nok skal forholde sig til i et levet liv. Hvad er det, du har fundet ud af, man kan gøre ved det her? Jamen, det ret unikke ved den her metakognitive terapi, som det her gruppeforløb bygger på, som den her forskning viser, jamen det er jo, at nogle af de her lidelser, de faktisk bunder i det samme koncept, altså at de alle sammen er et resultat af overtankehåndtering. Altså at man kører rundt i spekulationer og bekymringer, eller kæmper med sine tanker og prøver at finde løsninger eller undertrykke dem. Altså at det simpelthen er for meget tid, vi bruger på at analysere vores tanker, som er årsagen til de her lidelser på tværs af alle lidelser. Og det gør jo, at vi kan ligesom behandle dem i et gruppekoncept, hvor der sidder folk, der har posttraumatisk stress sammen med nogen, der er deprimerede og nogen, der er angste, og få den samme behandling, og så simpelthen 80% af dem ryger så under cut-off for diagnosen bagefter. Det er jo ret unikt. Og under cut-off, det betyder, at det er selvfølgelig stadigvæk noget, man skal forholde sig til, men det er ikke noget, der altså sådan er livsødelæggende eller kræver yderligere behandling. Ja, fordi altså alle af os kender jo til, altså hvad kan man sige, har en fli af de her ting. Ikke? Vi kender alle sammen en dårlig dag, hvor vi føler os depressive, eller vi har nogle ting fra fortiden, der popper op, sådan lidt mini-flashbacks, kan man sige. Men det er jo ikke invaliderende for os, det er det først, når det bliver til diagnoser. Så under cut-off betyder egentlig bare, at de ikke er plaget af de her tilstande og symptomer mere. Og det er jo ret vildt, at vi kan gøre det på de her 6 gange 2 timer. Ja, i gruppeterapi. Altså det lyder jo meget imponerende. Er det jo sådan noget, der skal ses i kontrast til en ellers, kan man sige, et behandlingstilbud, der ellers har eksisteret? Altså at man har en session en til en med en psykolog, for eksempel en psykolog som dig? Ja, de fleste metoder har jo både, kan man få individuelt, og man kan også få dem i gruppeformat. Men normalt i gruppeformat, så sidder man jo meget og deler sine tanker med de andre i gruppen, og måske, du ved, snakker om smertepunkter, og lytter til andres historier og andre smertepunkter. Og det gør man jo slet ikke i den her metakognitive terapi. Den vender jo simpelthen det hele på hovedet, og lærer os at bruge mindre tid på tankerne, frem for at bruge mere tid på tankerne, som man typisk gør i andre metoder. Der findes jo mange bud på, hvis man spørger psykologer, der bekender sig til forskellige metoder, hvordan man kommer de her ret normale, men ubehagelige følelser, tanker og lidelser til livs. Hvad tror du, det er, der gør, at det, at andre lytter på en, har så stor en effekt? Jamen, det er jo dejligt. Det er jo rart. Jeg kender det fra mig selv. Jeg kan godt lide at dele smerter og sorg med andre, og det er også godt nok, og det skal vi også gøre. Det er jo naturligt og medmenneskeligt at dele vores tanker og følelser med hinanden, og det skaber også nærhed og kommer tættere på hinanden. Problemet er bare, hvis vi tager overhånd, og vi gør det for meget op i vores eget hoved, og bliver afhængige af det, og vi ikke føler, at vi kan slippe tankerne på egen hånd, altså den her med at styre vores tænkning selv, jamen så tager det, så det fylder det for meget, og så bliver det for meget. Og så hjælper det også ikke mere. Så bliver det ligesom at, ikke man kender udtrykket, at tisse i bukserne, ikke? Så virker det kun kortvarigt, og så skal man hele tiden dele sine tanker med andre for at få ro og ja, få det bedre. Den beskrivelse af en tilstand, hvor man metaanalyserer sig selv for meget, og hvor man har brug for hele tiden at eksternalisere eller sidde selv og gruble over ting, det kender jeg bedst fra situationer, hvor jeg har fået mit hjerte knust. Altså, kan metakognitiv gruppeterapi kurere heartbreak? Nej, desværre. Vi kan ikke fjerne følelser. Det er der ikke nogen metode, der kan. Det er en meget naturlig... Yes. Desværre, vi kan ikke fjerne de her følelser. Men det, vi kan gøre, det er, at vi ikke forlænger dem og booster dem ved at give dem for meget næring, ved hele tiden at give dem opmærksomhed og dvæle ved dem. Og så vedligeholder det jo. Altså, jeg kender fra mig selv dengang, hvor jeg havde kæreste, så skulle jeg høre Sina O'Connor, nothing compares to you hele tiden. Ikke? Og det er jo virkelig en dårlig strategi, fordi jeg kommer til at vedligeholde og forværre min kæreste sorg frem for at give den fred til at selv hele. Altså, men alle følelser er jo flygtige som udgangspunkt. Også kærestesorgen, den heler af sig selv. Men hvis du bliver ved med at dvæle ved den og høre Sina O'Connor og tale om den og sådan noget, så får den jo ikke fred til at selv hele, kan man sige. Pia Callesen, metakognitiv psykolog og forfatter til bestselleren Lev mere, tænk mindre. Tak fordi du var med her til morgen. Selv tak. Det du kender, det du vil vide. Morgen på Radio 100.